tørklæde. Stop den racisme, den dræber min glæde. Det skal ikke være en problem at være muslim eller kristen. Om man behøver på imamen eller præsten. Alle mennesker og nationer har kultur og traditioner, men inderst er vi bedst, det handler ikke om religioner. Det er os, der bliver tiltalt og dømt for terrorisme. Det er os, der bliver udsat for had og racisme. Toget stopper her i elendighedens station. Vi er i en situation, der ligner desperation. Det er os, de taler om. Vi er pakker indvandrere. Det er os, de taler om. At vi ikke er som de andre. Det er os, der er sorte. Vi er villige, der vi slås. Det er os, der er problemet. Problemet er kun os. Hvorfor kan vi alle ikke enes? Hvorfor kan vi ikke sammenlignes? Hvorfor kan vi ikke se den flamme, som brænder vores sjæle væk? Hvorfor kan vi ikke leve sammen? Hvorfor kan vi ikke bryde rammen? Hvorfor kan racismen ikke brænde? Hvorfor kan vi ikke bare holde sammen? Afghanistan og Irak er tændt af krigens flammer. Vi bor i et land, hvor problemerne de stammer. Tak din Gud for dig fra et lille Danmark, og ikke bor der, hvor bomberne de rammer. Mennesker flygter og mennesker dør. Det hele de kommer her som asylansøgere. Kvinder, mænd og børn venter alt for længe. De sidder og rådner op, og vi giver dem ingen penge. Mine forældre kom til Danmark for at finde fred. De flygtede fra krigen for at glemme alt om had. Behandle hinanden ordentligt, lad være at være suspekt. Det er vores pligt, gensidig respekt. Det er os, de taler om. Vi er pakker indvandrere. Det er os, de taler om. At vi ikke er som de andre. Det er os, der er sorte. Vi er villige, der vi slås. Det er os, der er problemet. Problemet er kun os. Hvorfor kan vi